Christine. Ja, her var der den lille sangerinde fra Malta, Miriam Christine, der sagde velkommen. Og ligesom det var tilfældet med Schweiz og Belgien, så er der flere sprog at vælge imellem på Malta. Men i modsætning til, at Schweiz og Belgien skifter mellem sprogene, så vælger Malta at deltage med deres tidligere, kan man sige, overherredømme sprog. Engelsk Malta hørte med til British Commonwealth indtil 1964. Miriam Christine er kun 16 år, men begyndte allerede de berømte talentkonkurrencer som 6-årig, hvor hun vandt sine første konkurrencer. Og vi er på Malta indtil nu, hvor vi er i det nordlige Norge hos samerne for at kigge på rensdyr og lidt på den storslåede del af landet deroppe. Og så skal vi ellers i gang med sangen In a Woman's Heart om et øjeblik, skrevet af de to herrer, der tidligere har haft Malta-sangen med i Grand Prix'et, Paul Abela i 1991 og Alfred Sands sidste år. Og så er det Maltas statsminister, der er fanget i et ledigt øjeblik, så han lige om et sekund kan sige good luck til Miriam Christine. Auguri Malta.